Jeg hedder Anne-Sophie, og jeg er cellolærer her i Haderslev Musikskole. Hvorfor spiller man egentlig cello? Men der er så mange gode grunde til at spille cello. For det første er det sjovt, og så er det udfordrende, og man skal jo både spille med buen i højre hånd og med venstre hånd, der skal fingrene sættes på grinbrættet de rigtige steder. Og så får man lov til at spille både en masse smukke, smukke melodier, og man kan også spille nogle ret seje bassstemmer til nogle ting. Og man kan spille i alle mulige forskellige orkestre. Man kan spille i symfoniorkestre, og man kan spille i strygeorkestre, for eksempel i musikskolen. Og så kan man også spille i små grupper, for eksempel sammen med violiner og en bratsch, eller sammen med en fløjte og klaver, eller noget helt andet. En helt særlig oplevelse, jeg har haft med at spille cello, det er, da jeg var 14 år gammel, der tog jeg afsted i sommerferien på et orkesterstævne. Og jeg skulle afsted i en uge, og jeg kendte ikke nogen, og vi skulle spille en hel masse fantastisk symfoniorkestermusik. Og da den uge var gået, der havde jeg fået nogle af de allerbedste venner, jeg nogensinde har haft. Og dem er jeg stadig venner med i dag. Det allerbedste ved at spille musik, det er at spille sammen, synes jeg. Og så kan det egentlig være lige meget, om man spiller to sammen, eller man spiller 50 mennesker sammen. Der er bare et eller andet over den der følelse med, at man er med til at skabe musikken, og hvis man ovenikøbet kan præsentere det for nogle andre i et publikum, som også oplever musikken. Det synes jeg er det allerbedste ved at spille musik. Hvis cello kunne være noget for dig, så gå ind på Haderslev Musikskoles hjemmeside og meld dig til cello i næste sæson.